klar til træk med posen. Flere op. Og ud og dyb. Gør det igen. Træk ned rigtig dybt ind. Og ud og dybt. Sætter højre fod op. Rører begge ben. Kommer lidt ned. Strækker op. Strækker bag ben, holder hælen nede for at strække lægmusklen. Strækker bag ben ind og bøjer begge ben ned. Ender strækken til den dybe lægmusklen. Strækker frem foran, ganger benet. Strækker låret. Sætter foden op. Kommer tilbage og strækker baglåret. Skræder ud til siden. Og ind. I can eat my day.
Tak fordi du var med til Bosu-træning.